tak fordi at jeg måtte komme her og holde et oplæg. Det her oplæg, det kommer til at basere sig på den bog, som er skrevet, og som hedder Dobbeltmordet i Køge. Det baserer sig hovedsageligt på de politirapporter, som er lavet tilbage i 1948 for forskellige sager. Også før 48, også lidt efter 48. Men 48 er ligesom året, vi skal koncentrere os om. Men jeg vil starte med en episode, som ligesom også angiver temaet, hvorfor jeg synes, at det har været spændende at beskæftige sig med den her periode, og som ligesom angiver, hvor utrolig varieret og overraskende historien kan være, og især når man sådan kommer helt ned i sådan på kildeniveau og personniveau og den enkelte historieniveau, så opdager man altså, at mange af de forestiller, man har om, hvem folk er og deres roller, at de tit fuldstændig sådan bliver altså forandret, når man hører, hvad der sker. Vi starter en efterårsdag. Ja, det er måske allerede begyndt at blive vinter. November i 1943. Der sidder denne her politimand. Han hedder Johannes Hansen. Han sidder i en sidebygning til politigården. Han ligger herovre i Hambrosgade. Og han er ansat i noget, der hedder Krisepolitiet. Og Krisepolitiet er en afdeling, som man har oprettet i 1939, og som skal varetage de love, der er kommet på det tidspunkt, som alt sammen omhandler noget om rationering. Vi er lige før 2. verdenskrig, og regeringen mener, at man skal rationere varer, spare på valutabeholdningen, så det bliver simpelthen rationering på alt mellem himmel og jord. Og man skal rende rundt med mærker, og man kan kun købe så meget sukker og smør og kaffe osv. osv. Og det er de mest utrolige ting, der er rationeret. Og en af de ting, der er rationeret, er mærkeligt nok hampegarn. Og det starter med hampegarn. Det starter med, at de ringer fra Havemands Magasin, som ligger på Vesterbrogade. Det er nedlagt, der er måske nogen af jer, der ved, hvordan det er. Man kan sådan lige skimte bygningen i baggrunden her. Bygningen er der stadigvæk. Nu er der så vist et supermarked og forskellige kontorer og sådan noget. Men på det tidspunkt er et af de store varehuse, som har et bredt sortiment. Og der har personale tilbageholdt en greve, en vaskeægte greve, som sammen med en assistent vil sælge 4 tons hampegarn til Havemand. Og hampegarn er rationeret, og hvad bruger man hampegarn til? Det bruger man selvfølgelig til at pakke gaver ind. Der er måske nogle af de ældre her blandt publikum, kan huske, at så fik man sådan et stykke rundt om, og så var der sådan en lille, hvad hedder sådan en træpind, hvor der var en lille fordybning i. De var ikke rationeret, men det var hampegarn. Fordi det var noget, man importerede, åbenbart. Jeg tror kun, det kunne laves af den kvalitet i Tyskland. Og denne vaskeægte greve her, som jo senere, ham kan jeg godt nævne navnet på, faktisk. Han hedder Hans Excellence Knud Greve Daneskjold Samsø. Han på det tidspunkt er en rimelig ung mand. Senere bliver han overdirektør på Gisselfeldt Gods, og er det i mange år, og ham og hans søn har en forfærdelig masse skandaler dernede, men det må vi gemme til et andet foredrag. Men han står dernede ved selv det der hampegarn, og det har de faktisk aftalt på forhånd. Men da de så kommer med det hampegarn der, greven og assistenten der med en lastvogn, så opdager personalet i Havemand, at det ikke er den kvalitet, som de har aftalt. Så de føler sig snydt, så holder de ham hen med snak, og så ringer de til Krigspolitiet, Johannes Hansen tager telefon, så rykker han ud med 4 mand. Så drøner de ned til Havemand, magasin, og får fat i ham der, greven der, og hans assistent, og så hiver dem ind på politiskolen og forhører dem. Og greven, han er ikke særlig god til at være forhør. Han har ikke prøvet det så meget før. Så han har ikke rigtigt det der med, at man skal holde kæft, ikke? Så han afslører alle sine sammensvorne, og hans hovedsammensvorne, eller hvad skal man sige, ham der er hovedmand bagved det, det er Rudolf Nikolaj, og det er ham, vi ser her. Og han har købt det her garn er nogle andre nogen, der har importeret det. Det er nogle tyske officerer, som har ville importere det her. De må ikke tage penge med hjemmefra, men de er sådan, har sådan et stort privat behov, så de har fundet ud af, at hvis de sender noget hampegarn til Danmark og bruger ham som stråmand, så kan han bagefter give dem penge, så de sådan får overført pengene på den måde. Og det er sådan lidt en omvej, men det er en måde at tjene penge på. Og greven der, han afslører så, at det er Rudolf, der står bag ved det der, og så efterlyser de Rudolf Nikolaj. Han har ikke sådan super travlt med at blive indkaldt til politiet, for han har gang i en hel masse affærer.
af forskellige karakterer, som han skal lige have afviklet. Men altså på et tidspunkt, så kan han jo godt se, at altså, han bliver nok nødt til at tale med politiet. Og så bliver han hævet ind. Og så kommer han i før hos Johannes Hansen, som vi ser her. Og de sidder så og snakker lidt om det her ting her, og Rudolf Nikolaj, han indrømmer sådan set det, som de ved i forvejen, men ikke noget som helst andet. Men det, der så sker, mens at politimanden Johannes Hansen afhører Rudolf Nikolaj, det er, at det banker på døren. Og ind kommer der en ung mand, som hedder Mikkelsen, og han skal overlevere en taske, sådan en slags gammeldags lædermappe, tror jeg det er, til Johannes Hansen. Og han siger, jeg skal aflevere den her, så giver den han til Johannes Hansen, og så clearer det. Og det lyder altså for dem, der ved, hvordan sådan noget skal lyde, som håndgranater og pistoler og bajonetter og sådan noget. Altså våbenlyde fra lædermappe, ikke? Altså det er ikke sikkert, at vi vil genkende lydene, men det gør Nikolaj, for han handler nemlig også med den slags. Og så siger Nikolaj til ham, hvad, det er da noget mærkeligt noget, så, altså, er det noget sådan af politiets udstyr, du handler med, eller hvad? Men Nikolaj, han er meget charmerende, og de kom sådan til at snakke lidt om det der, og på en eller anden mærkelig måde, så får Johannes Hansen afsløret indirekte, at han arbejder med i modstandsbevægelsen, han er tilknyttet Holger Danske, og han sådan set er interesseret i våben, fordi han er en af de politifolk, som hjælper Holger Danske med at få våben, blandt andet udtjente konfiskerede ting fra politistationer rundt omkring. De bliver sådan listet udenom lagerne og tilflyder sig modstandsbevægelsen. Men de vil gerne have fat i maskinpistoler. De er meget vanskeligere at få fat i. Og så siger Nikolaj, det kan jeg godt hjælpe med. Det er faktisk noget af det, som jeg specialiserer mig faktisk i maskinpistoler, hvis det egentlig skal være. Altså. Så, men nu sidder jeg jo fængslet, så er det jo lidt vanskeligt at skaffe maskinpistoler. Ja, siger Johannes Hansen, den er selvfølgelig lidt problematisk. Den er lidt problematisk. Men det han så gør, det er, at han siger, jamen, så skider jeg på politireportementet, og så siger han til Nikolaj, ja, vi skal på eftersyn. Og så tager han Nikolaj under bevogtning. Det må man så godt gøre som politimand. Påvisning hedder det. Begrebet hedder påvisning. Han skal påvise noget på et findested eller et eller andet gerningssted. Så tager han officielt tager han Nikolaj på påvisning. Og det første sted, de skal påvise noget, det er på restaurant Frascati. Så ligger på Rådhuspladsen. Og der sidder de og hygger sig lidt. De tænker, Nikolaj, der kan han møde nogle af sine kontaktpersoner. Det kan de så ikke, så de er nødt til at gå hen på en anden restaurant. Der får de også et par bajer lidt. Og sådan, og der går et par dage med det der, hvor de ikke sådan lige træffer de rigtige tyske officerer, men altså, de har det vældig hyggeligt. Og de indleder tæt venskab, som kommer til at vare, også efter krigen, hvor at altså Johannes Hansen efterhånden starter jo sådan set med, det kan man sige, det er jo sådan set rimeligt nok, han skal have våben til modstandsbevægelsen, han overtræder lidt ved at tage handler med nogen, men altså man er nødt til at gøre en værlig kreativ under krigen der, ikke? Og det kunne man nok erkende, at det var sådan set fint nok, ikke? Problemet er bare, at ligesom metoden med at samarbejde med en kriminel om at skaffe ulovlige varer, hvis man så den fortsætter den på andre varekategorier og lader forbryderne betale for restaurantregningerne og så videre, og nogle sedler ryger der samtidig også over bordet, ikke? Så begynder det at blive lidt problematisk. Og det er det, der sker. Og jeg fortæller den her historie, fordi at den sådan set viser, at en mand, som er en ærværdig politimand, han er søn af en, der hedder Russer Hansen, Andreas Hansen, som er den første, der grundlægger det hemmelige politi i Danmark, som senere bliver til PET. Og han har en fin karriere i politiet, og han har opklaret mange spændende forbrydelser. Han har blandt andet, lige før han møder Nikolaj, opklaret en forbrydelse, som involverer et fremtrædende medlem af kongehuset. Og da jeg skrev bogen, der kunne jeg ikke skrive, hvem det var, men bare, at det var et fremtrædende medlem af kongehuset, så kunne man selv gætte, hvem det skulle være. Men det er kongens fætter, som hedder Grev Valdemar, prins af Rosenborg. Han bor i det gule palæ, som ligger lige op til Christiansborg på det her tidspunkt. Og han er en ung mand, og han har mistet en del penge under børskrisen der, eller finanskrisen der i 1929. Og de penge, han har, de står i Frankrig, og det er svært at få det importeret der under krigen.
Men han har det store, det største diplomatpas, kurerpasset kalder de det. Og det betyder, at man kan rejse uhindret over grænserne, og det gør han. Og så tager han altså med tomme kufferter ned til Paris, og så fylder han kufferter med parfume og andre lækkerier, og dem tager han med ind til Danmark, og så får han solgt dem, og så får han kapital på den måde. Den affære opklarer Johannes Hansen. Den bliver fuldstændig dækket hen over, og der kommer ikke noget offentlig omtale af det. Han ransager, han siger, jeg er formentlig den eneste betjent i Danmarks historie, der er ransaget på Amalienborg. Så. Og han bliver også indkaldt i audiens og sådan noget. Det bliver en længere historie, men sådan en type der, han er også frihedskæmper, og han kommer faktisk i koncentrationslejr lige efter, bliver han fanget af tyskerne, overlever ham mirakuløst, og efter krigen kommer han hjem, hvor han bliver fuldstændig korrumperet, og bliver den allerhårdest dømte betjent i Danmarks historie for korruption. Og Rudolf Nicolai, han er tyskervenlig, han handler med alt mellem himmel og jord, en rigtig svindeltype. Han er ikke en voldsforbryder, efter min mening, meget charmerende type, men han vil også gerne hjælpe modstandsbevægelsen. Og han er i øvrigt derudover også en af de danskere, som har hjulpet flest frihedskæmper ud af fængslet. Fordi han har vældig gode forbindelser til Gestapo, som han jo tit sidder og spiser med, og han har maskinpistoler med og sådan, ikke? Og mange af de Gestapo-officerer, de ved jo godt, de skal hjem efter krigen, og der vakker der måske ikke de helt store lønninger, vel? Så de vil måske godt have lidt med hjem, altså. Det kunne være dollars, eller det kunne være værdigenstand, eller en guldbar, eller halv guldbar måske, eller et eller andet. Ikke? Og det kan Nicolai hjælpe dem med. Kan de så måske få listet nogle af de her sådan lidt ud, eller få formidlet anklagerne imod dem, eller undgå, at de kommer i koncentrationslejre, eller bliver altså sigtet, så de kan få dødsstraf. Så der er altså en helt stribe sager efter krigen, hvor Nicolai bliver arresteret i en anden affære, som I måske kan nå at komme ind på, hvor han simpelthen får sin sagfører til at opsøge alle de der mennesker. De skriver altså nogle hjertevarme breve til den her sagfører om, hvordan han har reddet deres liv, og altså, de har undgået at blive tortureret osv. Så det er sådan set, man kan sige, de her mennesker her, grever, der er forbrydere, politifolk, der er korrupte, forbrydere, som sådan set også er nogle småheldige i hverdagen. Altså når man sådan går ned i historien, så opdager man, det er utroligt facetteret, hvordan de her mennesker agerer, hvad det er for nogle motiver, der driver dem. Og det er det, jeg synes, der har været så utroligt sjovt ved at læse de her gamle ting, og har været sådan lidt en ledetråd for mig i arbejdet. Men nu skal vi frem til det egentlige oplæg, som det her. Vi er nu nemlig i 1948, hvor Hans Hansen er kommet hjem fra koncentrationslejr. Det er ikke noget, man snakker om. Det er fuldstændig tavst. Han fortæller simpelthen ikke om det. Men og det gør man jo ikke som, altså, som rigtig mand på det tidspunkt. Så gemmer man det væk, det der. De har gang siddet alle sammen lidt af tredje grads posttraumatisk stresssyndrom i en forhøjet potens. Men så man kan godt forestille sig, at han har sådan været, han har været en type, som har været påvirkelig. Og da han ikke samtidig bliver forfremmet, og da han ikke samtidig synes, at han får den anerkendelse som politimand, selvom han er altså stjerneopdager, så bliver han altså desillusioneret og lader sig sådan lokke eller glider ind i det her korrupte, den her korrupte måde at arbejde på. Vi kan ikke nå at komme ind på alle de forskellige historier, men dem er der har lyst til at kan læse flere om hans historier der i bogen. Men han færdes altså tilbage i krisepolitiet i 1948. Rudolf Nicolai bliver dømt efter krigen for en stribe værnemagersager. Han får 3,5 års fængsel, afsoner næsten 2 år eller sådan noget deromkring, 2/3. Og han er altså også ude efteråret 47 og genoptager det søde liv på Vesterbro, som ser sådan her ud. Malet af en meget spændende maler, som hedder Harald Ingmann. Han har også malet det næste billede. Typisk interiørbillede fra et af de steder, hvor Rudolf Nicolai og grisebetjenten måske går hen og nyder en pilsner. I kan se, at Leo Mathisen sidder og spiller herovre i hjørnet. Og nej, det, nu digter jeg lidt videre på det, men det var bare lige sådan for at give lidt stemningsbillede der af, hvordan det kan se ud dengang. På det tidspunkt begynder jo sortbørshandlen virkelig at blomstre, eller den er sådan set ved at blomstre. Og der er en ordentlig stribe gangster og sortbørshandlere og svindlere og så videre, som boldrer sig her i København og især på Vesterbro på det her tidspunkt. Og den kendteste af dem, det er Svend Aage Hasselstrøm, som senere sammen med sin samarbejdspartner, møbelhandler Linde,
bliver sådan hovedpersonerne i det, man kalder edderkopssagen. Og mange af de rapporter, som jeg bygger det her på, er nogen, der hentede ud af den her edderkopssag. Og det er en fantastisk sag, fordi den simpelthen beskriver et kriminelt miljø over nogle ganske få år, hvordan de gør de her mennesker her. Så man får virkelig indtryk af hvad skal man sige, det her lidt specielle liv. Det er Socialdemokraten, som begynder at skrive om det i efteråret 48, og sagen ruller så. Og politiet er jo senere blevet kritiseret for at være for langmodig i med hensyn til at opklare de her sager. Det er sådan set efter min mening lidt uretfærdigt, for de var faktisk ret langt fremme allerede, da Socialdemokraterne begyndte at skrive om det. Men der er en stribe betjente, som bliver kilder til Socialdemokraten, og som synes, at det går for langsomt, og det er gammeldags politiet. De lægger sådan en hel masse historier, og de bliver så fyret af der, og det her blad her kan så skrive om det. Men det, der så sker nu, det er, at de selvfølgelig også går efter politiet, og der er en række betjente, som bliver dømt for korruption lidt senere, og som er korrupte, ud over Johannes Hansen. Så er der en 20-25 stykker, som bliver dømt for lignende kriminalitet. Og der er der gået et par år, hvor man ligesom kan afslutte sagen, og man sådan har fået lidt ro på. Så kan Bo Bøjsen lave en vittighedstegning, fordi der har været en betjent, som har klaget over sine korrupte kolleger. Og så skriver Bo Bøjsen, I kan sikkert ikke læse det ned bag, men så kan jeg læse det op. Det er afdelingskriminalkommissæren, som siger, parole, mine herrer, jeg må beklageligvis meddele, at vi har et hvidt får i blandt os. Periode her, 48, 47, 48, 49, hvor vi har altså en meget omfattende korruption og småkriminalitet blandt politiet. Man skal tænke på, mange betjente har været igennem hårde oplevelser under krigen. Man skal tænke på, at betjente er meget dårligt lønnet. Man skal tænke på, at arbejdsmiljøet i politiet er jo meget hårdt, meget autoritært. Man skal tænke på, at der er rationering. Man skal tænke på, at det er meget let at blive fristet af kriminelle. Og det er selvfølgelig ikke nogen undskyldning, men det giver en forklaringsbaggrund på, hvorfor der er så mange betjente, som lader sig sådan friste. Og noget, som jeg også synes, man skal tage med ind i billedet, hvis man vil forstå tiden, det er, at det faktisk er almindeligt og har været det helt fra politiets dannelse nærmest, i hvert fald i København, at politibetjente modtager gaver af befolkningen. Der er en politikommissær, som er chef for ordenspolitiet, som hedder Ejner Mellerup, han har skrevet sine erindringer i 4 bind, og han skriver om, hvordan det er at være gadebetjent i København før 2. verdenskrig. Og der går man ned ad gaden, og så siger værtshusejeren, ja, Mellerup, skal vi have din travlt i dag? Nej, serut kan man vel altid nå, så får din serut, og går han lidt videre, og så siger værtshusejeren over på den anden side, Mellerup, kom ind og få en bajer. Så får han en bajer der, og ja, så har han et par faste frokoststeder, hvor de serverer frokost for ham, og det skriver han som, det er fuldstændig normalt, det er ikke noget korrupt, eller han skriver det ikke, fordi han siger, så kan I se, hvor korrupt de er, men siger, det er bare dagligdagen for en gadebetjent i København, ikke? Det er ikke kun derfor. Men det er rigtigt, han er meget detaljeret. Men det giver sådan lidt baggrunden for, at ja, okay, hvad er så forskellen mellem at få tre stykker smørbrød og en pilsner, og så en 500 kroner seddel for lige, og sådan, nå, vi går bare videre lidt hurtigt i dag, ikke? Og Johannes Hansen, som vi så billedet af før, da han bliver sigtet for nogle forskellige forbrydelser, så på et tidspunkt siger han, jamen jeg vil gerne tilstå alt, men jeg vil kun gøre det, hvis jeg kan få lov at tale til en båndoptager. Og derfor findes hans tilståelse, som er meget mere end tilståelse, på et 7 timer langt stålbånd, det er faktisk flere stålbånd, hvor han forklarer om sin baggrund og alle de forskellige ting, han har gjort. Og der siger han så, ja, det I kan sigte mig, jeg har indtil det, men jeg vil våge på den påstand, at hvis I går lige så hårdt, det er den afdeling, hvor jeg kommer fra, hvor der er 5, der bliver dømt for hård kriminalitet i krigspolitiet. Ikke? Hvis I går lige så hårdt og undersøger lige så meget, så vil I kunne finde den samme mængde korrupte politifolk i en hvilken som helst politiafdeling i hele Danmark. Og han har ikke nogen speciel grund til at sige det. Det er ikke noget, der redder ham eller noget. Det er bare hans mening og hans holdning. Og han har faktisk noget at have det i, fordi han har været rundt i landet og arbejdet på forskellige politistationer. Nå, men nu kommer vi så til 1948, hvor Rudolf Nicolai er kommet ud. Og han har selvfølgelig ikke kunne tjene penge i fængslet, så han er sulten efter at komme i gang med nogle nye spændende affærer.
Og han laver forskellige ting, altså han handler lidt med skibe, han prøver at, han smugler lidt, han smugler lidt sammen med hvad hedder det, Hasselstrøm, og Richard Jensen, formanden for Søfjordernes formand, som også har lidt pengeproblemer på det tidspunkt. Han smugler sammen med forskellige folk fra Søfjordernes forbund, som han samarbejder med i Frihavnen. Forskellige grosserer derude. Han prøver at tjene lidt penge på lidt guldhandel. Og han prøver også at handle med dollars. Han får blandt andet en samarbejdspartner i Sverige, som er en ung officer med fascistiske overbevisninger. Han hedder, jeg må ikke sige hans navn, undskyld, det glemmer jeg. Men han bliver senere meget kendt ved at handle med møbler fra store magasiner i verdens rigeste mænd. På det tidspunkt handler han med dollars, men så han har sådan lidt forbindelser rundt omkring. Og han møder så denne mand, som vi ser heroppe, som hedder Hjalmar Olsen. Og Hjalmar Olsen, han er smugler. Professionel smugler, han er sømand. Han har en fortid, hvor han har været hvalfanger på de syv have. Så har han arbejdet i cirkus, omrejsen cirkus i mange år. Og på et tidspunkt, så vil han selv have et cirkus, så køber han 5 løver i Tyskland. Så man får fragt op til Danmark. Han har en gård på Endelave, den lille ø, der ligger ude for Horsens. Så kommer de der 5 løver ind der, han har mit bur, og så slipper en af dem løs og forsvinder. De finder den aldrig nogensinde. Og det er så en af årsagerne til, at der opstår en masse historier på Endelave om, at der er turister, der bliver spist og forsvinder. Det er den der løve, der har gravet sig ned. Men altså, under krigen, uddanner han sig som dykker. Dykker efter vrag. Der er forfaldt mange skibe, det bliver sunket, det er der mange penge i og sådan noget. Og han kommer også med i en modstandsgruppe med Lysglimt, hvor han sejler jøder og modstandsfolk over sundet og våben og guld og cigaretter og smuglervarer den anden vej. Så man skal også leve, det er klart, man skal også tjene lidt penge, ikke? Og så laver han forskellige sabotageaktioner, og der er sådan et stort interview med ham på et tidspunkt efter krigen, hvor han sådan fortæller lidt om, hvad han har udrettet. Det er sådan den der rigtig klassiske danske frihedskæmperhistorie, ikke? De snu danske frihedskæmper og snyder de dumme tyskere, ikke? Den kender vi jo alle sammen, ikke? De er så dumme. Det foregår på den måde. Heroppe i Frederikshavn, der ligger han med sin dykkerbåd, og på den anden side er der 3 sådan nogle marinekutter, som Frederikshavn Værk har bygget, og som de vil være færdige, og de skal sendes ned og indgå i krigen på en eller anden måde, og modstandsbevægelsen vil gerne have dem sænket. Men der er jo selvfølgelig vagter, der går på kajen. Så træder Hjalmar Olsen til, den fikser jeg. Så får han skaffet sig en ekstra slange, og så går han ned fra sin båd og går over havnebassinet med den her ekstra slange. Det er jo ikke sådan en scuba diving med flasker, det er jo altså med hjelm og sådan de der, ikke? Så en, der står, nej, det gør det vel ikke, men altså noget luft på båden, ikke? Så han går over med den her ekstra slange her. Der går han over og placerer magnetminer på de der skibe der, går tilbage igen, går op i natsmuld og mørke, får afleveret den her ekstra slange og går tilbage igen, så springer låret i luften, ikke? Og der er jo ingen, der hvor er det altså skønt, ikke? Men nej, nej, tyskerne. Så kommer tyskerne og siger, hvad er der sket? Så kommer han i almosen, jeg kan da godt hjem, ich kann doch gut helfen, ich kann das untersuchen, siger han så, og så, jeg mangler bare en ekstra slange, kan de låne mig en ekstra slange? Så ja, det kan de godt, og så tjener han så 800 kroner på at undersøge, om det er blevet sprunget i luften og sådan noget. Altså, det er en skøn historie, der er formentlig et løgn indblandet i den, men altså, den er virkelig god med den her fantastiske frihedskæmper. Han har et meget stort navn, og han har en hel masse domme før krigen, eller i hvert fald nogle domme, skal være overdrivet, men i hvert fald nogle domme, som han ikke har nået afsone, og der politiet er sådan efter krigen meget sådan, skal vi nu hive ham ind og sidde, fordi han er faktisk en kendt og agtværdig og beundret frihedskæmper. Men han skal også leve, og han slår sig sammen med Rudolf Nikolaj om, at de skal sælge skibe. Det sidder de og forhandler med alle mulige mennesker om på Hotel Nordland, som på det tidspunkt ligger på Vesterbrogade. Og der kan I se et billede, hvor barn, hvor de sidder og hygger sig. Der er forskellige forretninger. De har også nogle andre typer forretninger. Det kommer jeg lidt tilbage til. Så kommer der en dag en mand forbi. Det er ham her, vi har hernede. Han hedder Anders Jørgensen, og han passer ikke helt ind i billedet. Han er en lidt sådan
lurvet type, en proletartype, kerneproletartype, har forfærdelig barndom, altså. Virkelig, nå, det bliver også lidt for langt, så man kan godt forstå, at han bliver sådan, men altså det er jo ikke sådan psykologilektioner, vi arbejder med her, men han er også en brutal type, psykopat-type. Han er også med i modstandsbevægelsen, hvor han altså, skyder en fuldstændig uskyldig tysk soldat ned, og derved erhverver sig tilnavnet Snigskytten. Så han går under navnet Snigskytten. Og han kommer på Hotel Nordland og falder i snak med Rudolf Nikolaj og Hjalmar Olsen. Og han opdager så, formentlig ved han i forvejen, men han opdager så, at de har nogle skib til salg. Blandt andet har de et skib til salg, som hedder Capitana. Det kan man måske ikke se så godt her, men det er den tegning, der er lavet oprindeligt af det. Det er bygget i 20'erne som sådan en slags lystbåd for velhavende mennesker. Den er lavet af edeltræ, mahognitræ, tror jeg nok det er. Og der har været engelske kongelige, det var en dansk godsejer, der havde den. Men på det her tidspunkt, der har den været brugt i en række år som lastskib, og den er meget forfalden og så videre. Og den har Hjalmar Olsen halvpart i, og hvad hedder det, vil gerne sælge. Og det opdager Anders Jørgensen der, og så siger han, ja, jeg kender faktisk en, der gerne vil købe den. Nå, det er da meget spændende. Det kan vi da godt finde ud af. Ja, det er en svensker, siger han så. Og han bor over i Sverige, og han er ikke meget for at komme til Danmark, så, men han vil gerne give $100,000 for det her skib her. De sejler jo stadigvæk rundt det skib dernede i Middelhavet, og er blevet genomdannet til det fineste luksuskrydser. Så når I kommer forbi Monaco, så kan I tage sådan en 3-dages cruise der for $1,200 i døgnet. Det var lige en serviceoplysning. Men så siger han så, at man vil gerne sælge det der, og han viser nogle telegrammer og sådan noget, at den her svenske rigmand, han vil gerne købe det der, men han vil ikke komme til Danmark, men han vil gerne handle, og ja, kan man ikke gøre det ude på sundet, fordi så undgår man ligesom noget med myndighederne og sådan noget. Så det, Nikolaj og Hjalmar Olsen, de siger, det er jo lidt mærkeligt noget, hvorfor skulle vi, ja, men de går med på det, og de beslutter så, at de alle sammen skal køre i taxa fra Hotel Nordland, og det gør de så, Hjalmar Olsen og Rudolf Nikolaj og Anders Jørgensen ud til Sydhavnen, hvor Anders Jørgensen har chartret en lille fiskekutter, hvor der er to matroser, som skal sejle dem ud midt på Øresund, hvor de, ifølge Anders Jørgensen, skal møde svenskeren eller svenskerens repræsentant, udveksle skøde på det her skib, eller hvad sådan noget nu hedder, og dollars. Og så skal den ligesom være i orden. Og Rudolf Nikolaj og Hjalmar Olsen, de har mapper med papirer på skibet. Og Anders Jørgensen, han har kun tre ting med. Og dem kan vi se her. Det er en automatpistol, og en pistol af tysk mærke, en Parabellum, som det hed dengang. Og der har han fået monteret en sølvplade, hvor der står fra kammeraterne i P6B, Snigskytten til erindring om veludførte aktioner, 5. maj, 29. september 1945. Og det minder altså om den situation, hvor Anders Jørgensen nedskød en uskyldig tysk soldat. Og P6B, det er den tredje ting, han er med, det er et metalskilt. Det er en gren af modstandsbevægelsen, som er baseret i København, og som er oprettet altså med tætte affiliationer til BOPA, og det er i den afdeling af det er meget, meget kommunistisk domineret. Altså det er fagforeningsfolk, og det er kommunister af forskellige karakterer, søfolk osv., som er i den der afdeling. Og den fortsætter efter krigen og bliver omdannet til et hjemmeværnskompagni, hvor de laver sådan en klassisk stalinistisk udrensning, så der kun er sådan kommunister eller folk, der virkelig er stærke i troen. Og der er Arne Jørgensen med også efter krigen. Jeg tror, det spiller en rolle, men det kommer vi tilbage til. Dem der har han altså placeret i to skulderhylstre, og mærket sidder herinde. Og de kører så ud på Øresund her, og så kommer de ud midt på Øresund, og siger Anders Jørgensen, man skal forestille sig det her Anders Jørgensen, der står her, illuderet, og ham, som er heroppe, han hedder Moral, fisker Moral, og det er ham, der ejer båden, og ham herovre til
til venstre, han hedder Gustav Wang, og de to sidder inde i førhuset. Og Rudolf Nikolaj og Hjalmar Olsen, de sidder oppe i Lugaffet, som det hedder, hvis man er sådan skibskyndig. Og de venter så på, at det her skib kommer. Det kommer så ikke, og de driver derude. Og så går Anders Jørgensen, står han dernede og snakker med de to i styrehuset, og så siger han så til dem, ja, så er det med at forholde sig roligt, gutter. For nu skal de to droppes. Så peger han op. Og Moral og Varen siger, hvad snakker du om? Jo, siger Anders Jørgensen, I skal se, det er en stor historie, jeg arbejder for. Og så gør han sådan her, så man kan se det der P6B. Du er hverken Moral eller Gustav Varen aner, hvad P6B er for noget. Så de tænker, hvad, og har set, formentlig set lidt spørgende ud, og så siger Anders Jørgensen, det er ligesom... Det er ligesom GPU. Og GPU, det her er jo så på det tidspunkt det russiske hemmelige politi. Så altså, de er sådan lidt underlige. Hvad er det for noget, han arbejder for, og hvad er det, der skal foregå? Men altså, han kan godt se, at de kan godt se, at der er et eller andet galt, fordi altså, han begynder at pille de her revolver frem. Ikke? Og så går han op og stiller sig, sådan som politimanden illuderer her, og banker på, og op kommer Hjalmar Olsen, og så siger han et eller andet, og så vender Hjalmar Olsen sig om, og så skyder Arne Jørgensen ham i hovedet. Og han skyder ham en gang til, og den kugle, den går ud af Hjalmar Olsen og ned i Lugaffet og rammer Rudolf Nikolaj i fingeren. Og han hyler op og siger, hvad fanden foregår der? Hvad sker der? Hvad? Og Moral, han siger, hvad? Skød han ham? Ja, siger Maren, lige hovedet! Så står han der, og Nikolaj råber og skriger dernede, hvad fanden foregår der, hvad laver du? De er fuldstændig overrasket, eller han er overrasket, og Hjalmar Olsen er død. Og så går han tilbage igen, Anders Jørgensen der, og siger, så, det var den første. Og så siger Varen der, kan du ikke give ham en serut? Altså ham der hyler. Ja, jo, så går han op, men han har vist ikke nogen serut, så jeg tror ikke, det ender mest ikke med, at han får en serut. Men så går han op, og så står han og snakker med Nikolaj en halv time eller sådan noget. Vi ved ikke, hvad de snakker om. Og så skyder han også Nikolaj. Og så kræver Anders Jørgensen så, at de to, at de skal hjælpe ham med at få ligene op. Det er altså lidt vanskeligt at hive lige op, sådan altså. Og det er en forfærdelig blodig affære, men det kan få de altså gjort, så får de pillet tøjet af dem og får lempet dem ud, og så sejler de ind, og så siger Anders Jørgensen, da de kommer ind nu er det altså med at holde kæft, fordi ellers så bliver I udryddet, og hele jeres familie bliver udryddet, og så videre. Så, altså, han truer dem simpelthen til at tie stille. Og så sker der selvfølgelig det, at så er der nogen, der savner Hjalmar Olsen og savner Rudolf Nikolaj. Rudolf Nikolaj har en kæreste. Han er godt nok gift og har en kone i Aalborg, men altså alle agtværdige sortbørsfolk har selvfølgelig også en kæreste i København, som er indlogeret på hotellet. Så det er bare lige for at sige, at han er ikke unormal på nogen måde. Det er standard. Men hun savner ham, for han har sagt, at han kommer hjem. Hjalmar Olsens kone savner ham, og hun hører ikke fra ham. Og de går så hver til... Jeg vil se, om det virker. De går så hver til to politifolk. Rudolf Nikolajs kæreste går til Johannes Hansen. Hun har været med ude at spise mange gange på Frascati og andre steder. Og Hjalmar Olsen, hans kone, går til Roland Olsen. Og Roland Olsen, han har vokset op sammen med Hjalmar Olsen på Nørrebro. Og de har kendt hinanden, siden de var børn. Og han kender også Hjalmar Olsens kone. Så de to politifolk, de begynder at lave nogle undersøgelser. Nikolajs kæreste har godt nok gærtet, hun godt nok anmeldt til politiet, at han savnede, og hun frygter, at der er sket noget, men politiet gør ikke noget ved det. Men de her to politifolk, de går så i gang med at undersøge sagen. Og det lykkes faktisk for de to politifolk, hver for sig, at afsløre, hvad der er sket, ved at snakke med forskellige folk i miljøet rundt omkring. Og Roland Olsen laver en længere rapport, det gør jo Hans Hansen også, og den bliver sendt til efterretningsafdelingen i Københavns Politi, om at der er rimelig grund til at antage, at der er sket en forbrydelse her, og politiet hellere må indlede nogle officielle undersøgelser. Og det gør politiet så nølende efter en længere debat i Information. Nej, det fører nok lidt for langt, men altså Roland Olsen er frihedskæmper og tilknyttet hele kredsen omkring Information, og
er meget tæt ved informationschef Christian. Han fortæller, at han er meget sur på politiet, fordi de ikke vil starte den her sag her, og hvad hedder det, chefredaktøren Aarhus skriver om sagen, og hvor er det for dårligt, at politiet ikke gør noget, og så videre. Roland Olsen bliver indkaldt til en ordentlig omgang spanking på politichefernes kontor, og så videre. Så først derefter tager de sagen op. Og så begynder de efterforske, og den, der får sagen, han hedder Tinkved, kriminaloverbetjent Werner Tinkved, han er en meget dygtig politimand, som kommer til at spille en rolle i mange store sager efterfølgende. Finder frem til Gustav Wahn, som er det fra svage led, og afhører ham, og får hivet en tilståelse ud af ham, eller i hvert fald en beskrivelse af forløbet, og så går han til Morel, den anden fisker, som ejer båden, og han er lidt mere sådan, men de får også hivet en historie ud. Og så kører de hen til Anders Jørgensen og arresterer ham. Han nægter alt. Det har han ikke haft noget med at gøre overhovedet. Intet som helst har han haft med det at gøre. Så det. Og de finder flere og flere beviser. De finder blandt morvåbnerne, som han har gemt, ikke? Er det din pistol, den med sølvpladen? Ja, det er det da. Det er den, der er brugt til mordet? Nej, det kan det umuligt være, fordi den har han solgt til en mand på hovedbanegården, som vist nok hed Nielsen eller et eller andet. Altså sådan de der ukendte. Så det kan han ikke. Det kan ikke. Altså, det må jeg så. Det er ikke ham i hvert fald. Men beviserne håber sig op. Så der er til sidst er der. Så siger jeg, hvad der ting ved. Altså, tilstå dog, Anders Jørgensen. Tilstå dog. Altså, det er da helt umuligt, det her. Nej, det er for tidligt, siger Anders Jørgensen. Det bliver han noget forvirret over, hvad han har tænkt ved. Han har skrevet, der er sådan en udrupstegn efter det i rapporten. For tidligt? Det kan da ikke være for tidligt. Jo, siger han så. Det er for tidligt. Jamen, kan du så ikke mindst fortælle, hvad du lavede der? Altså, hvad laver du i det miljø? Altså, ja, altså. Jeg undersøger ting, siger han så. Jeg er der for at få oplysninger. Meget gådefuldt. Men der går så en måneds tid, og på et tidspunkt så griller Werner Tinkved Anders Jørgensen i 17 timer. En afhøring, der var i 17 timer. Og så tilstår han så endelig, at ja, det har han gjort, det er ham. Og så er for så vidt, kan man sige, sagen klar. I politiets øjne er der tale om en rovmor. Der er tale om berigelsesbrydelse. Der har aldrig været nogen svensker. Han har blot ville have det skib, få dokumenterne, og så vil han sælge skibet, og så vil han rydde de to ejere af vejen, eller den ene ejer og den ejerens assistent, og så kunne han så blive rig på den måde, eller tjene penge på den måde. Det er sådan politiets teori, helt klassisk, og der er sådan set open and shut case. Og Anders Jørgensen, han bliver mentalt undersøgt, og får altså et fantastisk prædikat som stjernepsykopat. Der er simpelthen en beskrivelse, det, vi kan nok ikke nå det, men altså den største samling adjektiver, der beskriver den menneskelige fornedrelse, som jeg nogensinde har set på en halv side papir, altså, som psykiateren der skriver. En af de få fornuftige, der er på det her tidspunkt. Der er også nogle forfærdelige andre modeller, men hun er rimelig fornuftig, hende, der laver den her undersøgelse der. Og han bliver dømt livsvarigt fængsel, det gør man jo i Danmark, når det er dobbeltmord typisk. Og han sidder i 23 år i Vridsløse lille fængsel. Vi kan lige se et ungdomsbillede af ham. Man kunne godt tro, det var Matt Damon, ikke? Altså ikke. Men han sidder i 23 år i fængsel fra 1948 til 1971. Og sagen, den samler støv på politiets arkiver, og senere kommer den så på landsarkivet, og nu ligger den så i Rigsarkivet. Og der er ikke nogen, der kigger i sagen før år 2005. Hvor jeg og et par stykker til begynder at kigge lidt på det der. Og tænker, er der egentlig ikke mere i den sag? Altså, der er der nogle momenter, som man kunne forestille sig, man ville stille et spørgsmålstegn ved. Altså, et skib. Anders Jørgensen siger, at han skal bruge skibet. Det skal til Grønland, hvor det skal fiske. Og nu så I et billede af skibet. Det kan ikke komme til Grønland. Jeg er ikke engang sikker på, at det kan sejle så langt. Det er fuldstændig uanvendeligt, det er træskib til grønlandske form. Men det skal ikke bare til Grønland, det skal fiske ting. Der er ikke noget lastrum, der er ingen fangst. Endnu mere mærkeligt er, at Anders Jørgensen aldrig nogensinde har fisket i sit liv. Han har godt nok sejlet, men som søfyrbøder.
det kvalificerer vel egentlig ikke til at blive fisker ved Grønland. Det var også meget langt at sejle. Hvorfor ikke bare sejle ud i Øresund eller Skagerrak eller sådan noget? Så, altså, den historie er jo helt bizar. Hvad skal han med det skib? Hvad med den mærkelige svensker? Og hvad er hele det der show der? Hvad skal han bruge det der fartøj til? Hvorfor skulle han myrde dem der? Altså, hvis han, så kunne han måske have allieret sig med nogen, så kunne man godt have købt et brugt skib for måske lidt mindre end $100,000, ikke? Så det er sådan lidt, der er lidt mærkelighed om det, og der er også nogen, der senere skriver lidt om det, blandt andet Erik H., som nogle af os lige snakkede om, inden den officielle del gik i gang. Så kommer nogle forskellige konspirationsteorier, men der er ikke rigtig kommet noget frem sådan substantielt. Men så i 2005, så sidder jeg og kigger lidt i de her arkiver, fordi at det synes jeg egentlig er ret spændende. Og i politiets arkiver, det bliver tit inddelt i sådan nogle forskellige sektioner. Og i mange af sådan nogle sager, der ligger sådan sektioner, som hedder henvendelser. Og det er typisk breve fra offentligheden, tips, som borgere, velmenende borgere, vil sende til politiet for at pege på en mistænkt, som de kunne forestille sig har gjort noget her. Og her er der altså en person, som har skrevet til politiinspektør Kusk, som er chef i en anden afdeling end den, hvor Werner Tengt ved, sidder og efterforsker sagen. Så Kusk, han sender den videre over til, ikke til Werner Tengts afdeling, men til den afdeling, der efterforsker Edderkopssagen. Og der ligger den så i Edderkopssagens arkiv, så måske er den aldrig kommet over til Werner Tengt ved. Jeg ved det ikke, men i hvert fald ligger den i Edderkopssagen. Og brevet er lidt interessant, synes jeg, fordi det, der står, det er, Kusk, de mangler lidt holdepunkt. Spørg Jørgensen efter, om af hvilken årsag han fra Richard Jensens side er blevet sat i forbindelse med Harry Rasmussen, og hvornår han sidst fik sine ordre fra Richard Jensen, Café Esbjerg, og så få fat i Martin Hein. Og jeg tænkte, det var da egentlig en sjov note, den der. Richard Jensen har vi et billede af øverst. Han er mangeårig formand for Søfyrbydernes Forbund. Her efter krigen, der er han ikke landsformand for Søfyrbyderforbundet. Han er lidt ude i kulden, altså han har sådan lidt mellemrum. Senere bliver han landsformand igen. På et tidspunkt er han også Københavns formand. Ham som er formand, han hedder Harry Rasmussen. Han er også gammel kommunist. Det er han også på det tidspunkt. Richard Jensen er jo blevet ekskluderet af DKP under krigen, fordi han har kritiseret Axel Larsen meget kraftigt og ønskede, at man skulle gå til væbnet modstand allerede i 1940. Men han er selvfølgelig meget interessant person, fordi at han har en stærk position i fagbevægelsen, og så er han den mand, som er Moskvas militære agent i Danmark. Richard Jensen har en lang historie med at lave efterretningsarbejde for det russiske militære efterretningstjeneste, 4. afdeling, GRU hedder det. Og han laver rigtig mange forskellige ting. Han hjælper med at smugle eftersøgte personer under den spanske borgerkrig. Bedriver han omfattende våbensmuglerier med skibe, som han chartrer. Han sørger for at få likvideret folk, som af Moskva ønsker skal udraderes, fordi de kan være ubekvemme eller trotskister eller på anden vis har forbrudt sig imod doktrinen. Og Harry Rasmussen er en af hans, hvad skal vi sige, associerede, som i øvrigt bliver dømt for et brandattentat i Aalborg på et tidspunkt, som Erik Nørgaard har skrevet nogle spændende bøger om. Så de to der, de står meget interessant her i efterkrigstiden. Og hvorfor skulle Anders Jørgensen have noget med dem at gøre? Det er jo da interessant at stille sig det spørgsmål. Og derfor går jeg så i gang med at virkelig at prøve at granske i det der og se, hvad er forbindelserne mellem de her mennesker her? Hvordan er det egentlig, at de kender hinanden? Og kan det have påvirket mordet på nogen måde? Det her er et billede af en delegation fra Søfyrbødernes Forbund, som står foran forligsmandsinstitutionen. De skal ind og forhandle, eller også har de været ind og forhandle. Og til venstre ser vi Richard Jensen. Og ved siden af ham står Harry Rasmussen, som er formand på det tidspunkt. De har været inde og forhandle noget overenskomstværk her, og det er et billede, som jeg købte tilladelse til at bruge af Arbejderbevægelsens arkiv, og arkivaren sagde til mig, nu er du jo godt klar over, at det er 2 billeder. Så jeg, hvad? Hvad? Ja, det er 2 billeder. Kan I se, hvor det er 2 billeder? Ja, hvem er klippet ind? De 2 til højre. To til højre, nogen siger. Midten. Midten. Carl Jensen er klippet.
Det er Richard Jensen, der er klippet ind. Hvis man forstørrer det meget og ser, så kan man se en svag kant. Han er simpelthen limet ind på billedet. Og til så er blevet bragt i Socialdemokraten på et tidspunkt. Det kunne man altså godt gøre dengang uden problemer. Han var ikke lige foran der, men vi har sgu da andet billede. Gammeldags form for photoshopping, ja. Mekanisk photoshopping, ja. Det er sgu meget godt lavet, ja. Jeg synes, det var en lille sjov, hvad skal man sige, hvordan man sådan behandler. De tre andre ved jeg ikke, hvem er. Det står ikke på billedet, hvad de hedder. Det er kun de to, der er nævnt. Det er formentlig funktionærer fra Søfjordforbundet. Hvad siger du? Det ved jeg heller ikke. Det står der ikke. Der står bare i arkivteksten, hvis I skal bruge nogle spændende billeder, så er det altså ABA, Arbejderbevægelsens Bibliotekarkiv. De har et website, hvor der er en lille tekst, og så kan man købe brugen af billedet for et eller andet 300-400 kroner, eller sådan noget, hvis man skal bruge det til en bog eller en udstilling. Eller noget. Man kan godt forhandle om priser, for, hvis man skal have mange og sådan noget. Men der sidder nogle vældig flinke folk, der kan hjælpe en med at finde ting og sager derude. Men der står nemlig ikke, hvornår det er, sådan som jeg husker det. Det kan jeg huske igen. Så vidt jeg husker, står der ikke, hvornår det er. Det, som man så stiller sig selv spørgsmål efterfølgende, det er, kan der være en sammenhæng mellem det mor og de forretninger, som Rudolf Nikolaj og Hjalmar Olsen foretager? Der kommer en avisartikel, hvor der står, at Aalborg-skiberen Hjalmar Olsen, han er i gang med at opkøbe maskinpistoler, og han har allerede købt så mange, så det kommer op på $100,000, og de skal angiveligt være givet til en græsk skipper, som skal sejle dem ned til Palæstina. 1948 opruster den israelske hær. De er ved at erklære sig selvstændige og gør det en gang i maj 48, eller så vidt jeg husker. Og de kan godt forudse, at de arabiske lande omkring ikke vil se på det med milde øjne, og det vil komme til en væbnet konflikt, så man gør alt, hvad man kan for at opkøbe våben. Og et våbenmarked bløder, forstået på den måde, at priserne stiger helt vildt, og de er især interesseret i maskinpistoler, som er svære at få fat på. De får fly fra Tjekkiet, som Stalin har beordret, eller ikke beordret, men lagt lidt pres på den tjekkiske regering. Og de får våben fra Tyskland, de får våben fra forskellige steder. De opkøber amerikanske udtjente jagerfly osv. Og der kommer en forfærdelig masse våben til Israel på det tidspunkt. Og der er altså også våbensmuglere i Danmark, som ser, at det kunne man tjene penge på. Og Hjalmar Olsen, han er jo erfaren smugler, men han har smuglet mange våben i sin tid, så han ved nok, hvordan man pakker sådan noget ned og får det sendt afsted med et skib. Men mærkeligt nok står der ingenting om det i nogen af de politirapporter. Det undrer mig en lille smule. Men oplysningen kan jo kun komme fra politiet. Det står der i hvert fald i artiklen, for medmindre journalisten lyver, ikke? Så er der en eller anden politimand, der har haft noget med den sag at gøre, som har fået de oplysninger, men de bare aldrig materialiseret som rapport, eller også er den rapport forsvundet, det kan også være en forklaring. Men som regel, når der forsvinder rapporter, så kan man se det i de andre rapporter, fordi der er henvisninger til det. Men det har ikke stødt på nogle rapporter om, at de smugler våben, og at det skulle være for 100.000. Men der er meget, der tyder på, at de gør det. Og der er meget, der tyder på, at de samarbejder med nogle svenskere, som I kan se nede til hjørnet der. Og oberst Petersen, han samarbejder med en tysker, som hedder Willy Daugs. Og Willy Daugs, han ejer en finsk maskinpistolfabrik, som laver på det tidspunkt verdens bedste maskinpistoler. Og under krigen, der producerer de maskinpistoler, blandt andet i Finland, men senere gør de det på licens på Husqvarna-fabrikkerne. Og det er de maskinpistoler, der går til den danske frihedsbevægelse. De fleste af dem havner i ventegrupper og militære lagre, og de er betalt af AP Møller, men de bliver smuglet over. Nogle få af dem havner i modstandsbevægelsen. Men det er Willy Daugs, oberst Petersen, der er bagmændene for det. De har et selskab. Oberst Petersen er samtidig chef for den militære efterretningstjeneste, men han har altså også tid til at bedrive våbenhandel ved siden af. Meget spøjst. Og Willy Daugs, han er den tekniske mand, og ved hjælp af modstandsbevægelsens mellemfolk og AP Møller og forskellige andre, så får de altså de her maskinpistoler til Danmark. De sælger dem også til Norge. Den danske brigade bliver udstyret med dem. Og efter krigen, der er jo så falder markedet noget, ikke? Men 48, det er et godt år.
Det er så begyndt at vende konjunkturen igen, heldigvis, med våbenhandlernes øjne. Så de går på markedet med de her maskinpistoler og sælger dem, og der kommer frem ved nogle retssager i Sverige efterfølgende, hvor Willy Daugs bliver uvenner med oberst Peter Sehn, som på det tidspunkt bor nede i Nice i en meget, meget flot villa, hvor han kigger ud over vandet. Og han må desværre rejse hjem fra sit eksil dernede, meget mod sin vilje, og viden i en retssag, hvor Willy Daugs mener, at han blev snydt for et par millioner kroner. Ikke? Det skulle man jo tro var en bagatell i den sammenhæng, ikke? Men altså, de er jo sgu smålige, sådan nogle våbenhandlere. Så der kommer det frem, og der bliver skrevet om det, og der fremgår det retssagen, at de har solgt våben til Palæstina. Op mod 10.000 maskinpistoler har de solgt til Palæstina. Altså til den israelske her, ja. Det var mange. Ja. Der er fundet maskinpistoler i Israel efterfølgende, og der handles, altså der findes jo våbensamlere, som er internet, altså noget internetforum og sådan noget. Der gik jeg for sjov skyld ind og prøvede at eftersøge det. De går som varmt brød, sådan nogle maskinpistoler, som samler og køber og sådan noget. Ikke? Og de ved, hvad serienummerne er, sådan, og det er simpelthen som frimærker, altså med varianter og alt muligt. Men de her mennesker, de kender nogle mennesker herover. Det er Erik B. Jeg kan ikke sige, hvem det er. Navnet, en meget, meget fremtrædende luftfartsmand i Sverige. Og så er det en dansker, som hedder Kaptajn H. Jeg kan heller ikke sige, hvad hans navn er, fordi der ikke er gået 75 år. Han har tjent sine sporer på Østfronten, hvor han har været meget succesrig jægerpilot i Luftwaffe. Den eneste, der overlever. Ej, det er rigtig forkert. Der er en til. De andre dør. Men Kaptajn H. kommer tilbage. Og så er det ingeniør Erland, som er en meget spøjs type. Erlind, som er en meget spøjs type, men det, vi kan ikke komme ind på det nu. Men, og der er et par stykker til. De kender de her mennesker her. De kender så også Rudolf Nikolaj og Hjalmar Olsen. Og de mødes og snakker sammen og forhandler sammen. Og det handler om våben. Det handler om den her berømmelige maskinpistol, som skal sendes til Israel. Og man kan tjene altså $300 på at sælge sådan en dernede. Og det er rigtig, rigtig mange penge. Altså, det er måske altså flere tusind kroner, altså man kan tjene for hver enkelt våben ved at få den transporteret derned. Men man skal selvfølgelig have penge til at betale fabrikkerne og oberst Peter Sehn og Willy Daugs, før man får våbnene. Og Nikolaj og Jan Morsen, de har ikke den slags penge. Det er jo mange tusind kroner, man skal have op af lommen, hvis man skal købe et ordentligt parti og et skib osv. Så de skal have nogle investorer. Hvad siger du? Eller sælge et træskib, ja. Der skal formentlig mere end $100.000 til, vil jeg tro. Men det kunne have været en af delene. Og det, nu bliver det for lidt for vidt at komme ind på den korrespondance, jeg har med den svenske løjtnant, som jeg ikke må sige, hvad navnet er på. Men det handler blandt andet om at skaffe dollars. Måske til at finansiere den her våbenhandel her. Men der er tre mennesker deroppe, som er meget interessante. Den ene, det er Floyd O., og jeg må heller ikke helt sige hans navn. Men han er chef på det tidspunkt for det, der hedder Allied Property Control i Danmark. Og det er de allieredes kontor, der skal sørge for at afhænde alt tysk gods i Danmark, som sælges på auktioner og ting og sager. Våben og trucks og kraner og alt, hvad tyskerne har efterladt. Og det er mange ting, det skal sælges. Det bliver han chef for det der. Og pengene skal så deles mellem de sejrherrerne. Men han handler også ved siden af. Han er amerikaner, ja. Men han handler ved siden af, at politiets efterretningstjeneste efterforsker ham. Det gør de meget intensivt, og de har en sag, de har bygget mod ham, som jeg har set. Men han er beskyttet af diplomatisk immunitet. Han opretter et firma i Frihavnen, hvor de handler. Ham kender Rudolf Nikolaj. Så er der en, der hedder William Jacobsen. Han bliver myrdet et stykke tid før i et dobbeltbrømt dommemord på Peter Bangs Vej. Ham kender Rudolf Nikolaj også. Og så er der en, der hedder Møbelhandler Linde, ham kender Nikolaj også, han har rigtig mange penge. Han er formentlig også en af dem, som man kan forestille sig, har været med i kredsen af investorer. Men jeg understreger, det her er spekulation. Det er noget, jeg bygger på antydninger, og det er ikke noget, jeg kan bevise eller noget. Det andet hernede kan godt bevises, men det der kan ikke bevises. Men det er heller ikke så sindssygt interessant i virkeligheden i det store billede. Men der er ingen tvivl om, at Nikolaj og Hjalmar Olsen, de er i gang med at handle våben. Når man så ved, at Anders Jørgensen siger, at jeg er der for at få oplysninger, og han ikke ved, hvad han skal bruge det skib til, og man så prøver at kigge på,
Hvem er det, Anders Jørgensens omgås? Hvad er det, man siger, hvis du fortæller mig, hvem dine venner er, så skal jeg sige dig, hvem du er. Eller er der så omvendt, det kan jeg ikke huske. Anders Jørgensen, en søfyrbøder, han kender Richard Jensen. Han kender Harry Rasmussen. Harry Rasmussen flygter fra Horserødlejren under krigen, hvor han sidder interneret. Og under krigen bor han hos Anders Jørgensen hemmeligt. Hver søndag går de tur og snakker. Deres familie ses. De omgås med hinanden. Og Richard Jensen er gode venner med Harry Rasmussen og kender Anders Jørgensen. Da Anders Jørgensen bliver fængslet og sidder i de der 23 år, der kommer Richard Jensen og besøger ham jævnligt. Og det er der flere andre, der gør. Der er en del lige navne, vi ikke kan nå rigtig at komme ind på her. Men det, som jeg så spekulerer lidt i, det er Anders Jørgensen, har han af egen drift sådan mødet sig ind på Nikolaj i Almosen for at få noget, som han sådan, så kunne han lade lidt oplysning og sige tilbage til Richard Jensen og de andre, måske for at få lidt anerkendelse eller sådan noget. Det kunne være et interessant spørgsmål. Eller er det, som der står i brevet, vi så fra den hemmelige kilde, Richard Jensen, der decideret har sendt Anders Jørgensen ind i det her miljø, hvor man ved, der er folk, der handler med våben. Hvad skulle han kunne have interesse i det, Richard Jensen? Jo, Richard Jensen har nemlig den interesse, at han gerne vil have monopol på handelen med maskinpistoler til Israel. Nu bliver det rigtig spændende, ikke? Fordi det er nemlig det, han satser på det her tidspunkt. Og det har vi en god beskrivelse af en tidligere chefredaktør på Politiken, Herbert Pundik, der fortæller om, han er ung israelsk aktivist her på det her tidspunkt, og sammen med en gruppe danskere, så samler de penge ind og smugler våben, og samarbejder med Richard Jensen, og mange af dem tager også ned og kæmper i de israelske styrker i den senere arabiske, eller hvor der krig mod arabiske lande der. Og han fortæller om Richard Jensen sørger for, at de her våben bliver smuglet derned. Det gør Richard Jensen, fordi Stalin på det tidspunkt i 48 beslutter, at det kunne være godt at få en alliancepartner i Israel som modvægt til englænderne, som jo har siddet tungt på det der, franskmænd, der sidder tungt på det. Så han tænker, hvad nu hvis vi er lidt venlige ved de israeler, så kan det være, at vi får dem som en alliancepartner. Og israelerne, de, selvom de formentlig ikke har været vilde med Stalin, så har de tænkt, altså en ven er god at have i nøden, ikke? Så kan vi se, hvad der sker. Og Richard Jensen får besked fra Stalins militære efterretningsværk og deres europæiske agent, på det tidspunkt sikkerhedsminister i Østeuropa, Richard Wolweber, som de har samarbejdet, der bliver det gamle net, det gamle smuglernet, dem, der har smuglet våben til den spanske republik, dem, der har sørget for at transportere kommunister, dem, der laver spionagesamarbejde, sørger for russiske agenter, der kan få ophold og alt sådan noget. Det bliver genoplivet. Måske har det ikke været dødt, men det bliver genoplivet, og der bliver smuglet våben, ikke bare fra Danmark, men også fra andre lande, og i Danmark er det Richard Jensen, der står for det. Kan det tænkes, at han ikke synes, det er særlig spændende, at der er nogen, der konkurrerer fra Danmark? Altså kriminelle? Ej, nu skal Stalin have hele æren. Jeg spekulerer. Det er ren spekulation, det her, ren sådan konspirationsteori, men det er nærliggende spørgsmål, synes jeg. Det er interessante spørgsmål. Kan det så være, at Anders Jørgensen, han kommer tilbage til Richard Jensen, fordi de er i gang med at handle. De er i gang med at handle her. Kan det så være, at Richard Jensen siger, det kunne være, at vi skulle stoppe det der? Eller det kunne være, at du kunne sætte en kæppe hjul på dem? Eller det kunne også være, at han har sagt, pløk dem. Det har han sagt tidligere, det ved vi. Hvis man læser Erik Nørgaards bøger, så vil man vide, at den slags arbejde ikke er Richard Jensen og hans kreds fremmed på nogen måde. Men i hvert fald, så er det, hvad jeg tænker, at der godt kunne være en interessant forklaring. Der er flere mennesker heroppe, som jeg, det bliver lidt for langt at komme ind på, men Richard Jensen på det tidspunkt har et meget tæt samarbejde med de to edderkopper, Svend Hasselstrøm og Johannes Linde. Richard Jensen bliver dømt i flere forskellige, nej undskyld, skal være overdrevet, i hvert fald en forskellig, en til en, en hedder sådan noget sortbørssag. Måske er der en til, det er ikke helt sikker, men og kommer ind og sidder i fængsel. Svend Hasselstrøm dækker i afhøringer over, og også i retssager over Richard Jensen, for Richard Jensen er faktisk involveret i flere ting, men dækker over det. Men senere, på et senere tidspunkt, kommer det frem, altså 20 år efter, men hvor altså sagen er død. Hvad siger du? Ja, det er stadigvæk 48, vi arbejder med her. Og det kan, jeg kan godt forestille mig, at der kan være en interessant sammenfald i interesser.
Måske ikke så meget for Hasselstrøm, men i hvert fald for Linde. Jeg har en lille krølle til sidst i bogen. Det bliver så det allersidste, hvor det sådan rigtig bliver konspiratorisk. Hvor det, altså for alle, forener sig i en nederdrægtig angreb på vores helt Rudolf Nikolaj. Alle onde kræfter sætter sig ind. Og det er Johannes Linde. Han bliver fængslet i efteråret 1948. Det her mord, de foregår jo altså i foråret 48. Der bliver Linde fængslet. Politiet er på sporet af den her edderkopbande. Han sigtes for at smule tæpper. Men Linde har det problem, at han lider af klaustrofobi. Og cellerne i Vesterfængsel, de er ikke ret store. De har nogle dobbeltceller, men han bliver sat ind i en enkelt celle. Og han er ved at gå sådan psykisk ned på det. Og der er nogle fængselsfunktionærer derude, der tænker, han bliver sgu drag, ham der, vi må gøre et eller andet. Så de sætter ham ind i en dobbeltcelle sammen med en fange, der hedder Valdemar Brammer, som sidder inde for ægteskabssvindel og bedrageri. Han har fået en dom på 4 års fængsel. Så han har god tid. Og han er en vældig humørfyldt mand. Og han kvikker ham Linde op der. Det hjælper så også, fordi Linde, han mødes jo med sin sagfører 2 gange om dagen. Det er helt bizart det her, ikke? Om formiddagen har sagføreren lommelærker med og cigaretter. Og om eftermiddagen har han smørbrød og kage. Ja, måske kaffe og kage. Og der er rigeligt. Så Valdemar Brammer, han ligger og ryger. Man må ikke ryge på de der celler. Man må slet ikke drikke spiritus. Men det har de altså bestukket sig til. Nej, 4 betjente, der er bestukket. Der er nogle herlige historier. Det bliver alt for langt at komme ind på, men de er altså også lidt alt korrupt, ikke? Eller helt korrupt. Så de sidder og ryger og drikker der, og har det vældig godt og sådan noget. Og Linde, han kan ikke skrive. Han er totalt ordblind. Han kan ikke formulere noget. Så Brammer, han skriver breve for ham, der bliver smuglet ud. Han har behov for at passe på retningerne, selvom han sidder inde, ikke? Så der skal smuse lidt ud, og de skriver på det her WC-papir, som det er. Det er jo ikke sådan noget kratpapir, det kan man ikke skrive på. Det er jo så det der gode gamle 00-papir, ikke? Og der er en mat side og en blank side. Der er nogen, der stadig kan huske det, ikke? Og så gør man sådan et, for at få det lidt blødt, ikke? Så man ikke sådan fik revet sin edler del fuldstændig til blods, ikke? Men altså, dem kan man skrive på den matte side med en blyant eller en skrættende pen, hvis man har sådan en. Og det gør han så Brammer der, og så udvikler sig et venskab. De sidder en måneds tid sammen. Og Linde, han siger til Brammer, ja, du ved jo godt, det er dobbeltmord der i Køge Bugt. Det var mig. Det ved vi jo, når vi har læst så mange, os, der har læst så mange kriminalrapporter, der er mange, der tilstår den slags ting for ligesom at virke lidt større, ikke? Men der er noget, der tyder på, at det ikke bare er pral, fordi Linde er ikke den type, der praler med sin, altså, det forekommer ikke andre steder. Der findes hundredvis af rapporter om det der. Og han indrømmer ingenting på noget tidspunkt, nogensinde. Andet til den her fange, som selvfølgelig slader til politiet bagefter. Det ved Linde så ikke, og det er sådan et halvt års tid efter, ikke? Og så siger han så, Brammer, der forklarer han så hele historien, og det Linde siger, det er, Rudolf Nikolaj hader jeg. Har du ikke en person, du hader så meget, at du har lyst til at slå ham ihjel? Brammer tænker på, at politiadvokaten kunne han egentlig godt tænke sig at nakke, fordi han synes, han har fået en lidt hård dom for det der ægteskabsvind og lidt småbedrageri. Altså, skulle det jo virkelig? Så det, men ellers, ja, det er nok ikke lige. Jo, han skal simpelthen, ham har æret så meget, så han sørger jeg for at komme med banen der. Og hvorfor skulle han, Nikolaj komme med banen? Hvorfor skulle Linde, som han har samarbejdet med, altså Nikolaj har samarbejdet med om smuglerier og forskellige guldting, de har købt og solgt, altså sortbørshandel, hvorfor skulle de være? Fordi at de under krigen har haft en affære sammen med en fiskeeksportør i Hirtshals, hvis navn jeg godt må sige. Espersen hedder han. Ud af den store Espersens familie fra Hirtshals. Der har de så været i samarbejde med det tyske efterretningsvæsen, militære efterretningsvæsen Abwehr, som har finansieret radiosendere på Espersens fiskekuttere og 5 kuttere, som Linde har finansieret. Og så får de det radioudstyr, og der er selvfølgelig penge med i det også, ikke? Altså, fordi de her kuttere, de sejler rundt og fisker, ligesom sådan nogen gør, men når de ser et engelsk fartøj, eller hvad de nu ser, så et eller andet snakker de og fortæller, at vi ser altså en destroyer. Så bliver det plottet ind via en radiosender Hirtshals, der sender ned til Hamburg, så kan de på den måde, der er sikkert mange kuttere, de har. Det er formentlig kun et lille hjørne af det op, hvad jeg laver. Men det er fuldstændig normalt efterretningsarbejde. Ja, det er at styrke os. Det handler om at få at vide, hvor det er hen. Og det er jo godt at have nogle spioner ude i bogstavelsesforstand. Men det tjener Linde og Espersen og en greve, der hedder Tido Vedel. Det tjener de mange penge på.
Danmarks største jordbesidder, over i Frijsensborg. Når de ikke går på jagt sammen, som regel fugle. Og det, man undrer sig over, når man læser om de jagtselskaber, det er, at de ikke skyder hinanden oftere, end de rent faktisk gør. Der er nogle skønne historier, hvordan de plukker hinanden. Nå, skidt nu med det. Men det er jo ikke sjovt, at den slags skal komme frem efter krigen. Det er fandme ikke sjovt. Altså en ting er, at vi er tiltalt for lidt værnemageri og sådan lidt handel med guld og sådan noget, hvad de ellers, sådan noget tæppesmugleri. Men at være spion for opvære, det er altså en anden straframme. Der snakker vi altså ikke de der 2-3-4 års fængsel, som man får. Nikolaj får 3,5 års fængsel. Ikke? Der snakker vi 10-15-25 års fængsel. Og det, de kan jo ikke vide i 48, at man begynder at løslade folk før tid. De fleste kommer til at sidde 5 år eller sådan noget, ikke? Og alle tyskerne bliver løsladt osv. Undtagen dem, der bliver henrettet. Ikke? Men det kan han jo ikke vide på det tidspunkt. Det er han rystende nervøs for, af Nikolaj. Fordi den inden kom op og skændes omkring 10.000 kroner. Det er også relativt veldokumenteret. Så derfor fik jeg ham nakket, fortæller han Valde på Marmor. Da vi så ved, at de kender hinanden, spiller kort, laver svindelnummer med hinanden, kunne det være, at de snakkede om Nikolaj og Olsen? Kunne det være, at de tænkte, det kunne da være, at det kunne være meget praktisk, hvis de der, eller ham der, kom af banen, ikke? Jeg ved det ikke. Jeg stiller spørgsmålet og tænker mit. Og dermed så når vi frem til slutningen. Jeg kan lige sige, at Holger Wivicke bliver i DKP som partisekretær en periode, men går så ud sammen med Axel Larsen og bliver Axel Larsens højre hånd i SF og er med til at danne det parti. Er det i 61 eller 62? Det kan jeg ikke lige huske. 59? Okay. Det er omkring jer i hvert fald. Og samarbejder så med SF der. Men han er tæt forbundet til Richard Jensen. Han har sådan et næsterforhold, eller hvad sådan noget, mentorforhold til Richard Jensen, som han ser som sin helt store ledestjerne. Og Holger Wivicke, da Richard Jensen ikke længere kan besøge Anders Jørgensen i fængsel, fordi han begynder at blive senildement, på trods af, at han ellers har holdt op med at drikke, men han har formentlig, indtil han bliver avlsmand, drukket for en 4-5 mand i den periode, så hans hjerne begynder at svigte, så tager Holger Wivicke over og besøger Anders Jørgensen i fængsel og holder kontakten med ham. Det meste af det, jeg har sagt, det vil jeg godt stå på mål for med kilderne. Men til sidst, de her konspirationsteorier, hele det der skema der, det er i sagens natur spekulation, spørgsmål, jeg stiller. Ikke? Men jeg synes, at der er en vis rimelighed i at stille spørgsmålene. Så ja, jeg kunne godt være tilbøjelig til at falde for den teori der.